Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag spiller vi noget survival, som vi gjorde sidste video. Og vi vil så gå sådan lidt noget mine og sådan lidt forskelligt. Ja. Og imens så tror jeg, at Selina hun går ud og drikker dyr. Ja, og sådan noget. Ja. Og jeg skal have fundet mig en ny mine. Gå så, hvorfor går du bare ned i den du har? Jeg ved ikke, hvor den er. Gør det. Gå så. Jeg var bare lidt væk herfra. Nej, gå så. Jeg kan huske, hvor den er sådan nogenlunde. Nej, jeg har fundet en ny mine. Bare husk, den ikke må være alt for langt væk. Så vi kan finde tilbage til den. Ja. Se, det var du hurtigt med at finde dyr. Jeg kom lige til at trykke lidt for hårdt. Måske, ja. Ikke kun et måske. Det gjorde. Hvorfor gør du det der? Spørg det heller Hvor er du henne? Spørg det heller på en jernplæs. Altså, jeg kan ikke engang se dig. Nå, der. Kan du ikke lige lave en ny jern? Hvorfor? Jernplæs. Åh, det er bare fordi, der skal være med. Der skal jeg have nogle ressourcer. Så jeg kan gøre noget mine. Ja, men det var fordi, at du sagde, at du skulle lave en ny en. Det kunne jeg ikke, når jeg allerede havde. Snupper lige sådan et stykke der. Ja. Skal du lave en skov? Ja. Skal du ud og grave sand? Og jord. Det Så, skal fordi så kan vi få større hus og sådan noget. et større hus, der er ikke engang bygget et hus. Nej, men altså vi kan bygge et. Og så skal jeg bagefter ud og hugge noget træ. Så jeg tænker, at det bliver sådan et helt stort hus. Hvad? Jeg tænker, at det skal blive et helt stort hus. Ja, et stort hus. Vildt stort. Sådan, hvor man kan arbejde der og sådan noget. Men jeg er ude og mine lidt. Og jeg synes lidt ud fra vores hus på en måde, der skal være måske en blomst eller sådan et eller andet. Sådan på hver sin side fra døren. Synes jeg i hvert fald, det kunne se sødt ud. Du bestemmer også. Ja, det kan vi godt. Nice. Tænk, at den lige blevet brugt op. Gå selv ud, jeg tager lidt trist ud her nu. Hvorfor? Jeg kan ikke se. Du skal vel ikke ud af mine? Nej, ikke pickaxe, øks. Ja, fordi Fordi ikke for noget, men det har jeg virkelig brug for. ja, det er også okay. Skal jeg lige se. Det ser bare smart, så kan man bare lige løbe hernede. Skal jeg lave mine? Ja. Som det første, jeg finder. Nice. Ja. Kul. Kul er vigtigt. Nej, det vigtigste. Men det er også godt. Hvis vi taler så meget, det er fordi, at vi er sådan stadig lidt nervøse, fordi det er jo de første gange, vi taler til kameraet. Ja, så vi er sådan lige lidt nervøse, tror jeg. Jeg er i hvert fald nervøs. Samme her. Jeg håber ikke, vi får lige så meget hate som den anden kanal. Nej. Fordi at det var virkelig meget hate. Ja. Altså, hvis du, Men I må helst smide like. Men hvis Og den ikke og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Men kun hvis I har lyst. Ja. Men vi gider så i hvert fald. Vi tvinger... en kommentar. Nej, så kan I skrive på en anden kanal. Så kan I skrive grimme ting der. Ja, det er vi ligeglade med.
Fordi vi gjorde bare report, ja, hvad det hedder, for misbrug. Selina prøver at se, hvad jeg har fundet. Kan du se, hvad det er? Mineskagt, shit! Ja, mineskagt. Kunne jeg se venligt på mig? Tror jeg det. Nej, jo. Jo, der er jeg. Nej, jo. Kunne jeg se, jeg kommer lige ned. Jeg er langt væk. Men jeg tilpiger bare lidt til dig. Ja. Det håber jeg virkelig er okay, fordi mineskagt, det er virkelig godt. Ja. Wow. Hvor meget jern er der? Okay, jeg skal tage en pickaxe med til dig. Jo, en til. Jo. Skal jeg? 20 jern. Wow. 20? Ja, 20 stykker jern. Hold nu fast. Det er da noget af en omgang. Kul. Godt. Ikke for noget, det er godt. Jeg går bare lidt rundt. Nej, jeg har fundet... Nej. Selina, kan du ikke også lige tage svært til mig? Det er lige meget, hvad for en lidt. Ja. Ikke jern. Bare sådan en sten. Vi har ikke sten nok. Træ. Det er fint. Jo, tag bare 2 med. Tak til dig, som jeg skal lige... 2 til mig, fordi jeg har brug for det. Det er hurtigt. Okay. Så kan man også lige få et. Oh my god. Det er forkert, det jeg laver. Det er lige meget. Ja. Det er fuldstændig lige meget. Fordi det er spil med, kan jeg da ikke komme hjem. Og det her spil med, det kan vi også bruge til at lave fælder med. Og du skal lige tilbage til CPT. Ja. Skal der have en skål med, skal man ikke? Nej, ikke det. Kom nu. Jeg skal også lige have sådan en der. Saks. Ja. Nu må du gerne. Men Selina, jeg skal have en pickaxe til. Og skillkonge. Skillekongen, det er Thomas. Det er den her, man tager det med. Ja. Eller nej, man kan også gøre det med svær. Prøv at se, hvor lille ord. Nej, det får man, der får man en snor ud af. Ja, det er også bedre. Det kan vi altså også komme på. Nej, en mobspawn. Hvor er smart. Ja, okay, brug den diamond pickaxe. Nej, jeg bruger bare den. Nej, du skal bruge diamond pickaxe, please. Undskyld. Det er lige lille. Vent, Selina, det kan være der er noget. Vent, du har jo ikke fakler. Du kan mig. Hervej. Hvor er du? Hervej. Ja. Jeg skal lige høre, Selina. Mobspawner? Nej. Pas på. Vi skal have alt det spændende, vi kan finde. Bare godt. Har du et træsværd til? Ja. Vi skal bare have alt det spændende med, vi kan få. Alt det, vi kan. Træsværd til. Okay, udskyld. Der er også jern der. Det går forholdsvis hurtigt med den her også. Og lige info. Selina, der var jern også bagud. Her skal vi også lige hugge det. Det er altid godt lige at have noget jern. Bagud for min. Hervej, så er der jo masser af den vej. Nej, det er jo længere op ad hovedet. Nej, der skal vi tilbage igen. Det er lige meget. Nej, vi skal tilbage. Synes du, vi skal tilbage deroppe? Ja, vi skal. Ej, især hvad jeg har fundet. Jeg har fundet en minecart. Jeg tager lige tingene. Ja. Okay. Prøv at lægge tingene i det, så kan man se, hvad så prøv at lægge tingene i det. Tager du ikke også lige minecart? Jo. Nå. Togskinner, Selina. Selina er togskinner, fordi dem kan vi bruge til. Der er også jern her. Selina, togskinner er så også vigtige. Fordi så kan vi ikke... Så kan vi også komme hurtigere ned til min, for eksempel. Ja, for eksempel. Ligesom inde på GOT-PvP. Hvor? Nå. Kan du huske GOT-PvP? Nå, jo. Kan du huske bare hele tiden, at jeg ser jern over det hele? Ja, det gør du.